Hey YouTube. Og der vil jeg lige unboxe min lille pakke her, jeg har fået. Her efter nytår, jeg bestilt til jul, lige inden jul. Før har det lang tid om at komme. Begynde en lille unboxing på min lille kanal her. Og i dag, det siger næsten selv, hvad der er inde i, når der står Razer Naga ude på. Det er til mit World of Warcraft, jeg spiller. Jeg spiller en del af, jeg skal ikke spille det uden mus. Hvis jeg får vandet. Jeg har sat min G13 derovre. Den er jeg meget glad for. Jeg bliver nok lige nødt til at lægge den her 2 sekunder. Så I kan se, jeg kan nemlig ikke lave 2 ting på en gang, hvor jeg filmer på min anden. Sådan. Så er jeg her igen. Og jeg har fået den fine Razer Naga 2012 edition, hvor du selv kan skifte siden på, ligesom Razer Naga Epic Elite. Dem har jeg haft 3 af dem her. Jeg smadrer dem hver eneste gang, på grund af at jeg transporterer tit min tag. På det fokusere, tak. Men der står i hvert fald all new with 3 side strips. Så hvis vi lige prøver at åbne ind i. Tak skal du have. Der ligger en meget fin mus her. Med alle mine 12 knapper på siden. Så man kan se, der er basic-knapperne eller numlock. Og hvad er der mere? Så er der nogle forskellige ting. Og det er den bruger driveren og sådan noget. Så er der sådan noget fint noget her på bagved. Men ja, det var den unboxing, og det kan være, at jeg snart får noget nyt igen, så vi ses YouTube.